Corsica, og det er jo befrielsesdagen i dag. Jeg har lige cyklet igennem København, og der er bare flag over det hele. Ja, men det er så smukt. Det er en rigtig smuk dag at få 5. maj på. Ja. Og i går satte vi jo lys i vinduerne, så jeg synes, det er en fantastisk morgen at vågne op på. Og vi har jo en opgave i dag. Det har vi. Vi kører jo, eller cykler jo faktisk nærmest mod strømmen. Hvor er det, vi skal hen i dag? I dag bare skal vi ud på Christianshavns gamle fæstningsværk, for vi skal ud til et sted, som har spillet en rigtig vigtig rolle i årene efter befrielsen. Det er ude på den gamle henrettelsesplads på det, der hedder Anden Redang, som ligger på Højre. Lad os tage ud og lad os snakke lidt om en anden side af befrielsen, nemlig retsopgøret. Yes. Hvis man går en tur herude langs volden, så er det virkelig nemt at overse det her lille fremspring, som hedder Anden Redang, som var en del af voldanlægget. Og det er måske også meningen, fordi lige nøjagtigt her, hvor jeg står nu på det her betondæksel, der har altså foregået noget efter befrielsen, som vi skal fortælle jer om i den her samtale, vi har om lidt. I år der mindes vi 75-året for Danmarks befrielse, og euforien den sommer var jo ved i flere måneder. Men Mette, der var jo også et retsopgør, der skulle afgøres. Det var der. Og Frihedsrådet havde jo snakket om det allerede fra 1943, men der var det uden dødsstraf. Ja, det var det. Det var det jo. Og så sker der jo noget i løbet af de sidste år af krigen. Ja, det gør der jo, fordi man vil jo godt finde ud af, hvem har handlet forkert, og hvem har handlet rigtigt. Og dem, man følte, der havde forrådt Danmark, de skulle også have deres straf. Så man indfører faktisk allerede fra den 1. juni 1945, der indfører man dødsstraf igen, fordi der skulle dømmes for landsforræderi. Dødsstraffen havde jo ellers været afskaffet siden 1930, og vi havde ikke haft straffen i brug siden 1892. Ja. Jamen, det er jo rigtigt. Men det er jo netop fordi, at modstandskampen og hele konflikten i forhold til tyskerne jo de sidste år af krigen, det optrappes jo voldsomt, ja. Efter at samarbejdspolitikken bryder sammen der i 1943. Det er jo kæmpe retsopgør, der skal afvikles, og det er jo et langt og opslidende arbejde. Men det er jo hovedsageligt de danske nazister og værnemagerne, der står på skud her. Og lige nu, Mette, der står vi jo et sted, hvor alt det her, hvor det praktiske i denne her henrettelses affære ligesom skulle afgøres og skulle udføres. Det er jo dansk politi, der får opgaven, den praktiske del af den her opgave med, at det skal konstruere en henrettelsesplads. Og dengang i 1945, der er det område, der i dag er Christiania, det var jo en del af Bådsmandsstrædets kaserne. Og det er derfor, man vælger et område, der ligger lidt uden for København til denne her lidt grumme ting, der skal foregå. Og hvis man kigger ned i det her betondæksel, så er der en rist i midten. Og det er jo blevet støbt, fordi oven på det her betondæksel, der lavede man det, der hed henrettelsesskur. Det var bygget af træ, og man havde så på bagvæggen huller, hvor man kunne binde de dømte. Det er rigtigt. Der er jo cirka 29, der bliver henrettet herude, men Mette, kan du fortælle os om den sidste, der bliver henrettet? Jo, de 10 sidste skud på Amager, det kan jeg godt, det er jo Ib Birkedal Hansen. Og Ib, han var højst placeret dansker i Gestapo, her i, han holdt til inde på Shellhuset. Og han var jo berygtet blandt modstandsfolk, fordi at han notorisk, han tævede folk, han blev kaldt Tæve Hansen. Så folk, det blev simpelthen, når de var arresteret, opsporet og arresteret, så blev de lagt hen over bordet, og så fik de bare til. Knipler og ledninger blev brugt, og han var faktisk med til, og hans gruppe også, han havde det med en gruppe også, Birkedal-gruppen, og de var faktisk med til at opspore og arrestere 60% af danske modstandsfolk, det var jo ganske meget. Ja. Og så havde han den der brutalitet og den der effektivitet, der gjorde, at han var virkelig frygtet. Og det lykkedes ham faktisk at komme afsted, slippe ud af Danmark her i 1945, der er retsopgøret og arrestationerne begynder. Men han er jo virkelig så berygtet, så han står meget højt på listen over folk, som danskerne gerne vil have udleveret til retsforfølgelse. Og det er faktisk en helt tilfældighed, det her med, at han bliver pågrebet i 1947 af det amerikanske militærpoliti i Tyskland. Og så bliver han jo
straks sendt til København, hvor han skal modtage sin dødsstraf. Men det er jo ikke så lige til med ham i Birkedal Hansen, som jeg har forstået det, fordi han simulerer jo lidt denne her sindssyges tilstand. Ja, det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Han pladerer jo sindssygt. Altså, han vil jo nægte på et tidspunkt at gå, og han laver alle mulige mærkelige ting i sin celle, som jeg nok skal lade være med at gå i detaljer om her. Men altså, man tror på, at han egentlig bare spiller, at det er skuespil. Så den 19. juli 1950, jamen så bliver Ib Birkedal Hansen altså kørt til Vestre Fængsel, hvor han skal tilbringe sine sidste timer. Kl. 23.30, der møder der 10 betjente op henne på politigården, hvor de får udleveret deres karabinrifler. Og kl. 20:01, der bliver Ib Birkedal slæbt hen til transportvognen, og så bliver han altså kørt herud nu, hvor vi står. Og han bliver slæbt herhen til skuren, hvor vi er nu. Han bliver bundet fast. Og så kommer der en præst hen, og han får bedt fader vor. Han får en velsignelse, og så får han ellers hætten over hovedet, og så får han det her papskilt herhen over brystet. Og så træder 10 politifolk frem ganske tæt, og det er bare 5 meter væk. Ikke mere end 5 meter. Og så affyrer de 10 skud mod Ib Birkedal Hansen. Kl. 1 er Ib Birkedal Hansen død. Og det var de sidste 10 skud, der faldt her på Amager. Og det var også den sidste henrettelse, vi har haft her i Danmark. Selve dødsstraffen bliver vist først afskaffet lidt senere i 1978, så vidt jeg husker. Ja, ja, ja. Men det her sted, det er jo et sted, man helst ikke vil have, skal have en betydning i efterspillet. Så derfor så fjerner man selve henrettelsesskuret, eller skydeskuret, som det hedder. Det bliver revet ned ret kort efter med det samme. Og denne her plads bliver forladt. Og der er nok en grund til, at det ikke har haft den store fortælling i vores tid efter befrielsen. Men Mette, hvor ligger Ib Birkedal Hansen begravet? Jamen, det ved vi ikke. Fordi der sker det, at han bliver skudt kl. 1, og allerede 3 kvarter senere, så bliver han brændt. 2 timer senere, så er der kun asken tilbage af Ib Birkedal Hansen. Så ingen ved, hvor Ib Birkedal Hansen ligger begravet? Og det er også sådan, at man ved faktisk heller ikke, hvem der skød Ib Birkedal Hansen, fordi de 10 politibetjente, de var jo anonyme. Som sagt står vi her på den gamle henrettelsesplads. Det er i dag et rigtig skønt, idyllisk sted og en del af voldanlægget rundt om Christianshavn, som jo i dag tilhører eller er blevet en del af Christiania. Jeg ved ikke, om det er et sted, man har lyst til at tage ud og kigge, men det er i hvert fald en rigtig vigtig historie i vores efterkrigstidsår.